Cast me if you can, baby.
Sascha, som I sikkert kan fornemme på det her show, så, så har jeg noget med ham der. I skal tænke på, at jeg har spillet sammen med, med det lille menneske derovre siden jeg var 16. Og vi er ligesom sådan et gammelt ægteskab, der skændes om de samme ting, og det bliver aldrig bedre. En af tingene, vi skændes om, det er for eksempel den der. For det er jo, det er jo verdens værste instrument. Ja eller nej? Jamen, det var sjovt. Det lyder så lidt fodboldagtigt, fordi ingen er enige. Dem, der synes, at det er verdens værste instrument, sig nej! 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 Se, Lars han står med den selv, ikke? Det er det, jeg mener. Det er forfærdeligt. Men jeg har lige tænkt, hvad nu, hvis han rent faktisk kan spille på den? Hey? Og hvem ved, om Lars kan spille saxofon? Hvis I tror, han kan spille saxofon, så sig ja! Ja! Hvis I tror, han ikke kan spille saxofon, så sig nej! Nej! Det er fantastisk. Det er meget spændende. Det er meget spændende. Lars, du vinder sgu en bajer, hvis du kan spille. Det ser fandme dumt ud, altså. Yes. Men alligevel gør det ikke. Der er sådan noget, der er sådan noget sex, ikke? Der er sådan noget patienter med skygge igennem og noget 9,5 uge, og der er sådan et eller andet. Hej. Lars. 1, 2, 3, 4. Lars Harbæk, André Sjøen!